Sauter. Ja. Tjør. Det var, hvis der skulle være tvivl, så hurtigt lige tage dampfælder, så slap helt af, mand. Bare relax, bitches. Det er fucking nærmere. Det er bare man har fucking party ved urten, mand. Bliver der knaldet noget nice rap shit på. Det er stille og roligt. Nemmer de så om, det er de fucking ud. Ja, det er smider ud nu, så skal vi nok komme til at lære en dag, det gør nej, bitches. Jeg tager den her, mand. Kommer 2 år tilbage, mand. Fucking slægten, mand. Kælling, mand. Men hey, vi skal have lavet det der shit i morgen, mand. Snakker om det i banken. Ja. Hvornår jumper du i banken og sådan noget? Suck it in, ja. Hvad gør jeg herovre? Ja, skål. Det er så undervejs. Jeg har ikke nogen før til hænderne, så det bliver sådan ud lige nu. Så er det bare. Så går jeg ud til de gamle damer, og så siger jeg til dem, prøv at sætte den her. Jeg skal sætte mig lave en lødes nu, mand. Hey, yo, bitches, det hater. Jo, vi fader. Det vi gør gang på os i godt. Jo, jeg stammer fra det Bronx. Han er fra fucking højt for. Sammen bringer vi til at give what the fuck. Hey, the big bitches. Yo, vi smøg på, vi the riches. Vi the riches, når vi spiller rockeri. Jo, så du ikke fuck med hip-hop musik. Der er rigtig skal I ryge det her i forår. Hvad sagde du der, nu? Nu skal der have København, men hvad fuck sagde du der? De sagde... Hold da kæft, mand. De sagde høv, mand. Så siger videre. Høv. Fuck betyder høv. Det betyder... Det er lidt rart. Lidt der. Du kan ikke se, hvordan jeg har det, alle mine homies, der er på fucking Bebro, fucking Greve, 26, der er man, og fucking Amager. Og jo, man, vi kan også lige tage position og kigge byen af Slagelse, man. Ja, ikke, der er homies over det hele. Wow. Det er sikkert, man. Kæft, det er rodet, det bor han. Det er lige nu, jeg rodet, han døde. Kæft, man.